Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en crossbar challenge. Boop, boop, boop. Og jeg ved, I må, altså sådan, det bliver nok lidt hardcore. Fordi jeg går til fodbold, og han går ikke. Ja, og det bliver også nok lidt hardcore at filme det. Ja, så det kan være. Så I må altså undskylde, hvis vi ikke filmer det godt. Ja, okay. Og hvis I ikke ved, hvad crossbar challenge er, så kan jeg lige vise jer det. Det er, hvor jeg har en bold her, som I lige kan se. Og så er der en overlægger deroppe. Eller der er en mål. Ja, og så skal vi ramme den med bolden. Lad mig lige se, om jeg kan en video. Ja, det kunne jeg så ikke. Jeg skal lige lidt over. Så henter jeg. Hvor for helvede. Det var lige min kat. Kom, Henning. Men så synes jeg, vi skal komme i gang. Og jeg starter. Og jeg starter, så Henning, du får lige kameraet. Hej. Hvordan er det nu? Lad os se. Så skal jeg lige få til. Se, nu kan I se. Jeg kan se crossbaren. Og så prøver jeg at skyde min første skud. Så ramte jeg sgu ikke. Men imens vi står her, så kan vi lige fortælle en lille vits. Og vi har 5 forsøg, så det her det er mit andet forsøg. Ja. Og det var nok heller ikke lige så godt. Sander, man bliver egentlig træt i armen med at stå sådan her. Snart bliver du ikke, så skal jeg jo. Og så er det mit 3. skud. Ja. Det her bliver svært. Det er 4. Hvor mange skud skal man egentlig skyde? 5. Så er det mit 5. Det her. Jeg ramte på mit 5. Nej, du ramte på dit 4. Nej, du var 4. Nej, du var 5. Var det? Ja. Okay. Så det er endelig min tur. Sander, du skal bare stå sådan her. Så stiller jeg lige bolden klar til Henning. Henning får lige lov til at være lidt tættere. Og så Hennings første skud på lille bolden. Så han der skyder. Nej, det tæller ikke, Henning. En skud. Hennings anden skud kan man ramme. Lad os håbe. Nej. Henning, du skal prøve at få den opad. Jamen det kan jeg ikke. Læn dig tilbage, når du skyder. Jamen det gør jeg også på sådan her. Jeg gør jo også sådan her. Jeg gør også sådan her. Henning, henter løberen. Jeg går lige med ham nu. Se, der er lige bolden. Så. For skammer. Henning, den tæller ikke! Skøn dig! Det var dit andet skud, ikke? Ja. Nej, var det ikke 3? Så Hennings næste skud kan han jo ramme. Bum. Okay, han faldt lige fejl. Hennings 3. skud. Henning, dit 3. skud. Det kunne egentlig være sjovt, hvis der kom en grå skærm, da jeg faldt over. Kan vi gøre. Ja, Henning, du skal få den opad. Jeg prøver at lave sådan noget sejt. Jeg er klar til at se min. Nej, fuck, øv. Skal I lige se Sanders skills der?
Buff, du. Ej, fuck. Buff. Skib lige. Ja, det ved det faktisk. Men så er det Hennings 4 skud. Henning, lad være med at kaste. Jeg synes, det ser sjovt ud. Henning, det er dit 5. skud, ikke? Eller 4. Det er 5, ikke? Den kom alligevel op fra luften. Men Henning, kom.